vores næste gæst, det er tandlæge Vitus Hartz fra Taarbæk. Og vi tager lige en tur hjem til ham for at se, hvordan det hele startede. Jeg vil sige, at jeg gennem cirka 20 år har arbejdet som holistisk tandlæge i København. Og på den måde har jeg interesseret mig for helhed og sundhed, hvor tænder og tandfyldninger har været på dagsordenen med hensyn til, hvordan kan jeg bedst afstresse mine patienter for tungmetaller, blandt andet kviksølv. Og i forbindelse med et medlemskab af et selskab, hvor Carsten Vagn Hansen også sidder, hvor vi er nogle læger og tandlæger i Danmark, der mødes kvartalsvis, har jeg gennem nogle år hørt om problematikken mobiltelefoni og mobilmaster. Og for cirka 2,5 til 3 år siden opdagede jeg til min store undren, at jeg begyndte at få sådan lidt flimren ved hjertet midt om natten, og kunne vågne med sådan et uroligt hjerte. Det har jeg aldrig før prøvet i mit liv. Jeg har vel været 2,53 på det tidspunkt og var i god form og kunne ikke se nogen fejlkilder ellers. Og så begyndte jeg at søge oplysninger på mobiltelefoni og mobilmaster, og fik via selskabet og en konsulent en del gode facts, og søgte på nettet osv. Bestilte en konsulent til at komme og lave nogle målinger her i Taarbæk, hvor vi står på 7 udvalgte steder, og resultatet af målingerne var, at vi i Taarbæk på de målinger lå en 3 til 8 gange højere end København i gennemsnit. Det vil sige, at vi er højt belastet i Taarbæk. Det fik mig til at arrangere et borgermøde her på Taarbæk Stole, vi står lige overfor, i maj for 1,5 år siden. Der kom nogle eksperter, og det blev en levende forestilling med stor diskussion. I kølvandet på den fik borgmesteren udfærdiget, at vi fik en professionel måling af strålingen på masterne bag os. Og man kan sige, at konklusionen af det private foretagende, som foretog målingen, var, at vi selvfølgelig var under de der standarder eller risikogrænser, som er de officielle i Danmark. Men der skal man vide, at selvom det var 32 milliwatt, der blev målt som maksimum, så er det stadigvæk 32 gange højere end det forskere betragter som forsigtighedsprincippet. Og hvis man vender sig mod Tyskland, hvor tyskere, miljømedicinere og bagbiologer har arbejdet med det her område i 10-15 år, så er det 32.000 gange højere end deres anvisninger for, hvad man må opholde sig vedvarende i, det vil sige sove i eller bo ved. Ikke? Så der er meget diskussion om de her risikogrænser, hvor man i det officielle Danmark og i Sundhedsstyrelsen så videre holder sig til WHO's grænseværdier. Men ude hvor det sker, hvor miljømedicinere og læger, der har orienteret sig i det, de beskæftiger sig med problematikken, så er det langt lavere risikogrænser, vi taler om. Jeg har været i gang med på sådan en privat basis at måle med sådan et måleapparat, et halvprofessionelt måleapparat fra Tyskland, blandt mine naboer og genboer herude i Taarbæk, og kan se, at der i karréen bag ved den forreste karré, hvor vi kan se masterne, karréen bagved, der har jeg været over at måle i visse af de lejligheder. Og bare for at give et tydeligt eksempel, i en af toplejlighederne, altså øverst oppe over for den store mast deroppe, som servicerer billedmobiltelefoni, han ville have typisk tinnitus-lignende symptomer, når han sov i sit eget soveværelse, men når han var besøg hos kæresten i Brønshøj, så var han fuldstændig fri og der var absolut ingenting. Man kan sige, at for børn og unge er der en særlig risiko, fordi det viser sig, at så længe børnenes hjerner ikke er færdigudviklet, og det regner man med sker omkring 21-årsalderen, så er det at holde en mobiltelefon tæt til hjernen faktisk en stor skadelig effekt, fordi hele hjernen er under udvikling, og det der sker, har svenske forskere påvist, når man holder en mobiltelefon op til øret, det er, at blod-hjernebarrieren, som er en hinde, som ellers skulle være tæt, den bliver efterhånden porøs som en si. Det vil sige, at de cirkulerende giftstoffer eller tungmetaller, hvad det måtte være, der kommer til hjernen via blodstrømmen, de passerer ind gennem disse porer eller huller i membranen og parkeres i hjernen. Vi er faktisk udsat for måske det største biologiske forsøg i menneskehedens udvikling med ufrivillige forsøgspersoner. Der er 2 løsningsmodeller, som jeg ser, og nogle jeg har samarbejdet med. Den ene er Per Bay, en bioresonansterapeut i Aarhus, tidligere forskningsingeniør med feltstyrke som sit speciale. Han har udviklet nogle informationsplader, som man kan lægge ind under dækslet på mobiltelefonen. Samtidig har han også udviklet nogle plader, der kan ligge i vindueskarmen, sådan så den indfaldende mobilmaststråling ind i stuen eller ind i soveværelset, den glider sig hen over nogle plader, hvor der er indlejret nogle informationer, der som en slags bærebølger kommer ind sammen med strålingen og gør dem, der bor i stuen eller i soveværelset, bedre i stand til at tåle strålingen. Det er altså ikke et værn mod strålingen, men nogle informationer, som gør, at vi bedre tåler det. Og herovre i det sorte felt, der har du så en person, der taler mobil i en normal mobiltelefon,
Og der er bølgelængden karakteriseret ved ensartet bølgelængde, altså amplituden er ensartet. Det giver hjerneskader, det giver skader, hvis man har den i sit bælte eller i en lomme og bruger headset, så stråler den jo faktisk nede der, hvor kønsorganerne sidder, så både mænd og kvinder kan få nedsat fertilitet. Det er noget, en ungarsk undersøgelse viste for et par år siden, at det er tilfældet. Men herover, når man så siger, hvordan bliver den så gjort harmløs, det er ved det faktum, at man sætter en chip på, en biochip kaldet, som gør, at det samlede resultat af stråling bliver en kaotisk bølgelængde, altså en tilfældig bølgelængde, og den er harmløs. Helt ud i en afstand af 7-8 meter fra en mobiltelefon, der er ved at kommunikere med en mast, der har du alt for højt stråling. Så det der med at holde den, ja, man skal holde den langt væk for overhovedet at få nedsat den skadelige stråling. Man skal faktisk helt ud i de der 7-8 meter, måske længere, for at være skadesfri med normale mobiltelefoner. Men nu har vi jo de her muligheder, hvor man enten køber en harmløs mobiltelefon, eller på nettet kan handle batterier til din egen model. Og det hører også den nærmere fremtid til, at man kan gå ind på en passende hjemmeside og rekvirere batterier til din egen model, hvor der på batteriet er sat en biochip på. Og så er din mobil pludselig blevet gjort harmløs.